Hej, jeg hedder Anne, og jeg har Rokia Optik i Bagsværd. Nu vil jeg fortælle dig om brilleglas med glidende overgang, i daglig tale progressive glas. Det er brilleglas, som man kan se med både på lang afstand og på kort afstand. De seneste år har vores synsmønster ændret sig meget, blandt andet fordi vi kan så meget med vores telefoner. Det betyder, at læsebrillerne må på og af hele tiden, fordi vi skifter så meget mellem lang og kort afstand. Når man første gang bliver præsenteret for progressive glas, så er der mange, der siger, jeg har hørt, at det er rigtig svært at vende sig til, eller man siger, det har jeg prøvet, det virker ikke for mig. Men lad mig sige det klart og tydeligt. Progressiv glas er en gave til menneskene, fordi så behøver man ikke tage brillerne af på hele tiden. Men for at de skal virke godt, skal de tilpasses meget omhyggeligt. Udfordringen med glassene er, at der kommer nogle sløringsområder ude i siderne, samt bredden af læsefeltet. Gennem årene har man optimeret glassene for netop at mindske den her svømmeeffekt. Rodenstock har udviklet nogle brilleglas, hvor man tager højde for afstanden fra øjet ud til glasset, for vinklingen på stellet og kurven på stellet. Det er de såkaldte biometriske glas. Du kender sikkert, at hvis du bare gør sådan her med dine briller, så ser du helt forkert igennem glassene. Her i min butik, der tager jeg ansvaret for, at dine progressive briller de kommer til at virke rigtig godt. Du får 6 måneders tilvændingsgaranti. Det er din garanti for, at det ikke bliver et par briller, der bare kommer til at ligge hjemme i skuffen. Hvis du vil vide mere, så kom forbi min butik på Bagsværd Hovedgade nummer 81, og lad os få en snak om, hvad jeg kan gøre for dig.